Og velkommen til endnu en solrig dag over Aalborg, hvor vi som nævnt skal kaste os ud i en helt ny disciplin ved DM-ugen, nemlig orienteringsløb. Det er den kategori, der hedder knockout sprints. Normalt så foregår orienteringsløb jo i hvert fald som oftest ude i skovene. I dag så er vi simpelthen inde i selve Aalborg Midtby. Ja, og det er noget helt andet end at løbe uden skov. Der er virkelig mange mennesker i Aalborg på sådan en solbeskinnet fredag eftermiddag. Det, der venter løberne, det er sådan en tennisopgave, hvor de skal igennem smalle passager og gyder og forbi folk, der sidder og får en fredagsøl. Og modsat de cykelryttere, der skal i aktion senere i aften, og modsat de 5 km løbere, der var i aktion i går, så kender orienteringsløberne jo i sagens natur ikke ruten på forhånd. Den er 2,4 km lang, sådan cirka. Det kommer lidt an på, hvilke veje man tager. Der er 13 poster på ruten, som løberne de skal finde frem til. Og vi ser kortet her på skærmen. De begynder på det, der hedder toldbod her ved havnen i Aalborg. Det er trekanten. Post nummer 1 ligger så oppe ved Aalborg Hus. Det gør 2'eren og 3'eren også. Og så begynder det jo at blive interessant ved post 3 her. Ja, her ser I, at der er nogle forskellige, det vi kalder vejvalg. Altså forskellige ruter, man kan tage fra post 3 til 4. Og de er altså ikke helt lige lange. Og det er noget, løberne de skal tage en beslutning på få sekunder om, hvilken vejvalg de gerne vil tage. For at se, hvad de tror, der er smartest. Ja, det er noget af det, der kan blive meget, meget afgørende. Her har vi også en situation fra post 5 til 6, hvor der er op til 3 forskellige veje at tage. Og der er lidt forskel i længder, men der er også forskel i, hvor mange sving der er. Måske hvor mange mennesker man møder på vejen. Det er jo altså, som du siger, fredag eftermiddag i Aalborg. Der er rigtig mange mennesker i byen. Sådan en dag. De skal helt ind i centrum her. Post 7 ligger på det, der hedder CV Obels Plads, inde ved siden af gågaden. Post 8 ligger nede ved Aalborg Rådhus. Post 9, 10 og 11 omkring Budolfi Kirke. Og så er der et godt stykke fra post 11 over til post 12, som ligger i intet andet end Jomfru Anes gård, lige op ad Jomfru Anegade. Jeg er meget, meget spændt på, om løberne de vælger den røde rute, som er direkte op igennem Festgaden over dem alle i Jomfru Anegade. Ja, man kan jo håbe på, at der ikke er alt for meget gang i festen endnu, hvis de vælger at tage den vej. Det bliver der helt sikkert senere i aften i hvert fald. Det skal blive spændende at se. Post 13 er den sidste post, som ligger nede ved Nytorv i Aalborg. Og så er der en lille strækning ned mod målstregen. De slutter, hvor de startede. Ja, og lige om lidt skal det handle om dem, vi kan se her, der løber og varmer op, som altså er de rigtige orienteringsløbere. Thea, du har fundet vej til post nummer 1. Hvad venter der løberne derude hos dig? Jeg har fundet vej her til Aalborg Hus Slot. Om bag mig, der ligger slottet fra 1555. Og den første post, den ser vi altså herovre på højre hånd ved hækken ved den røde havelåge. Det er her, at løberen de lige skal over først. Om bag mig, der har vi gågaden Nytorv her i Aalborg. Men løberen de skal altså rundt om her til post nummer 2. Men hold rigtig godt øje her på Aalborg Hus, for det er også her, at løberne kommer tilbage, når de skal finde målstregen igen. Kulturministeren Jakob Engel-Schmidt, han står klar herover til at sætte løbet i gang inden så forfærdeligt længe. Det er jo på den måde en ret stor dag, det her. Altså. Jeg forstår det godt. Der er folk fra alle socialklasser og dele af landet samlet i Aalborg. Det er et vigtigt sted at være, hvis man går op i sammenhængskraften. Og det må vi sige, at vi gør lige præcis her. Nu bliver de altså præsenteret alle løberne, så jeg synes snart, vi bare skal have sendt dem godt afsted. Det er nådesløst, at de skal ind igennem et urbant område kontra et eller andet hegn i Nordsjælland eller lignende. Det er altså noget andet. Det er jo der hele udfordringen ligger os, og vi glæder os til at følge med sammen med jer, Tobias Bold og Ida Bobak. Her ser vi de 6 finalister på herresiden. Det er 5 forhåndsfavoritter og så en overraskelse for den forsvarende mester Elias Hinge Krogsgaard. Han kvalificerede sig altså ikke til finalen, da der var semifinaler tidligere i dag. Nej, han formåede simpelthen lige at springe over en post. Så der var en post, han ikke havde fået med på chippen hjem. Og så bliver man altså diskvalificeret. Hvor ligger favoritværdigheden, vil du sige, Ida? Ja, Magnus de Wet, han er en rigtig rutineret herre, som kan holde et højt tempo. Det jeg tror måske, han vil mangle, det er det sidste kick, hvor sådan en som Jakob Steinhardt, han har virkelig god fart i benene. Med de små passager, som der er masser af her i Aalborg. DM i orienteringsløb er i gang i Aalborg. De 6 orienteringsløbere er sendt afsted op imod det her meget fornemme Aalborg Hus Slot og Slotsparken, hvor de første 3 poster befinder sig.
Og vi ser faktisk allerede, der lige bliver splittet lidt op. Jeg tror, det i hvert fald var Oscar, der valgte at løbe venstre rundt, mens vi ser Jeppe Edvardsen og Emil Øbro løbe igennem Aalborghus. Jeppe Edvardsen, sidste års nummer 3 fra OK Snap i Vejle. I billedet her. Og forbi det aalborgensiske bindingsværk. Aalborghus i sin tid opført af Christian den 3. tilbage i 1500-tallet. Ja. Og vi kunne se, at der var ikke den store forskel om dem, der tog venstre rundt, og dem, der løb lige igennem Aalborghus. Men det så ud til at være hurtigst at løbe lige igennem, for vi ser stadig Jeppe Edvardsen forrest her. Og 2,4 kilometer, sådan cirka, er den rute, der venter. Nu er vi tilbage ude på gaden. Op mod post 2 ved Gabels Torv ved Nytorv i Aalborg. Og vi ser, at der er jo en del mennesker, og de lige skal tage højde for. Det er levende forhindringer. Jamen, det er det, og de flytter sig. Og der var post nummer 2. Og det er jo løbernes eget ansvar ikke at kollidere med de mennesker, der nu opholder sig ude i gaderne. Og det er også det, der gør sådan sprint, som vi løber ind i byerne, rigtig spændende og intensivt. Altså løberne, de skal bare hele tiden være opmærksom på deres omgivelser, plus at de skal jo løbe og læse kortet og finde ud af, hvor de skal hen lige bagefter. Så de skal være fuldt koncentreret. Der var post 3, og det er stadigvæk Jeppe Edvardsen fra Vejle, sidste års nummer 3, som ligger i spidsen, 24 år gammel. Er han blevet overhalet? Ja, han er lige blevet overhalet af position. Oscar. Jeg tror, Oscar valgte en anden vej rundt på det her stræk, og det gjorde ligesom, at han fik posten i medløb. Så de skal egentlig bare køre sådan en chip hen over orienteringsposten, og så bliver det registreret. Så nogle gange kan det godt betale sig, at man ligesom tager posten i den retning, man skal videre, for så får man det der glidende løb. En tur op over voldene her ved Aalborghus. Altså med Oscar David Broman fra Allerød i spidsen. Nykåret dansk mester i sprintdisciplinen. Vi ser, at der er stadig sådan en okay samling på det. Der er lige nogen, der måske hænger en lille smule, men det er inden for det, hvor altså, det kan man godt løbe op, især hvis man bare lige tager et lidt smartere vej til en af de andre poster. Og det her det er så det første stræk, som vi før på grafikken så, at der var nogle forskellige muligheder. Men det ser ud som om, at de alle sammen tager samme vej. Der er også meget taktik i et løb, som sådan en knockout-sprint. Hvis man ved, at man har en rigtig god finish, jamen så er man interesseret i at holde rimelig samling på gruppen. Men hvis man ikke har en så god finish, jamen så er det vigtigere, at man får afgjort det ude i løbet af ruten. God opbakning til orienteringsløberne også ude på gaden. Det er ikke sikkert, at alle er klar over, at der er DM i orienteringsløb i gang. Nogenlunde samling på feltet. Vi nærmer os post nummer 6, som ligger på Maren Thuris plads. Også et sted med gamle bindingsværker, som vi ser her. Det var post nummer 6. Og nu går vejen så på tværs af gågaden om et øjeblik op mod C.V. Opels plads. Og det er igennem baggårde og små passager. Ja, så det er også det, når de kommer ud på sådan en gågade, jamen så skal man lige sørge for ikke at løbe ind i nogen. Og det er virkelig meget højre, venstre, og de skal bare, de må ikke slippe kortet, og hvor de er henne, for så kommer man til at løbe forkert. Man skal virkelig hele tiden have styr på, hvor man næste gang skal dreje hen. Og udenom barnevogne. Han sætter godt tempo. Jakob Steinthal fra Hillerød. Vi ser i billedet en løber, der primært satser i skovdisciplinerne. Ja, men han er også en rigtig dygtig sprintløber. Man har valgt i år faktisk mest fokus på skov, men han har altså et tempo og et kick, som gør, at jeg tror, at vi godt kan se ham blandt de første i mål. Vi runder 5 minutter. Orienteringsløb.
post nummer 8. Nu skal vi så forbi post nummer 9, 10 og 11, der ligger meget, meget tæt på hinanden her, og tæt på styrt. Ja. Og så kommer de ud på et længere vejvandstræk, og det bliver rigtig spændende at se, om det kommer til at rykke noget. Om der er nogen, der ligesom kan sætte det afgørende hul. Og ved du hvad, vi så før, var Jakob Forrest. Ja. Jeg tror, han var så fokuseret på at kigge på det næste lange stræk til post nummer 12, at han faktisk lige var ved at glemme. Missede 11'eren. Ja, så han måtte vende tilbage. Og det er sådan noget, der er virkelig dyrt. Det er spændende at se, om han kan sætte nok tempo på til at komme op til Magnus De Wet igen, som så ud til at være forrest nu. Ja, nu er der altså kun 2 poster tilbage, og nu er der et langt stræk, som du siger, fra post nummer 11 til post nummer 12, som ligger inde i det, der hedder Jomfru Anes gård. En del af Jomfru Anegade. Det ser ikke ud til, at han har tænkt sig at tage Jomfru Anegade. Det kan være meget smart. Måske er den førende her, Jakob Edvardsen, vælger at gå højere om og ind igennem. Ja, vi kan se, at Jakob Steinthal, som før var forrest, er faktisk nede i 4. position nu. Og nu ser vi dem tage på nummer 12, og det er Magnus De Wet, der er i føring nu. Ja, den rutinerede ældste mand i feltet, 30 år gammel. Sølv vandt han ved den første udgave af DM i Knockouts for 2 år siden. Og nu lugter det en lille smule af guld, men nu er der igen et langt stræk over til den sidste post. Og jeg synes, at man kan se på Magnus, at han sætter altså virkelig tempo på nu. Man kan se på løbstilen, at han trykker alt, hvad han har. Det gælder om at passe på både bakkende biler, mennesker, løbehjule, bybusser og hvad der ellers er her i Aalborgs gader den her eftermiddag. Så det bliver spændende, når vi lige ser dem komme ned mod den sidste post og se, om der er nogen andre, der har taget et bedre vejvalg og kommer først, eller hvordan det bliver. Han kommer dernede i bunden af billedet og ned ad Lille Kongensgade. Her ser vi målstregen. Vi kan lige ane. Magnus De Wet kom ind til. Magnus De Wet er ny dansk mester i orienteringsløb for første gang i knockout-disciplinen. Han var meget, meget tæt på at vinde DM i sprint tidligere på året. Det var kun 6 sekunder, der adskilte ham fra vinderen. Nu er han dansk mester. Jeg skal lige... Og jeg kan se, at Josefine står klar med Magnus De Wet. Jeg synes, jeg er lidt efter starten. Hvad siger du, Magnus? Tillykke. Tak skal du have. Overraskende sejr, vil jeg sige. Ja, hvorfor? I starten. Jeg er lidt efter. Jeg synes virkelig, det var hurtigt, drengene. Men så lavede de sådan nogle fejl på skift. Heldigvis kunne lige tage den. Og så er der bare aldrig nogensinde kigge tilbage. Sidste halvdel. Hvad var det for nogle fejl, du ligesom kunne se, du skulle udnytte? Jeg kunne se, at de ruter, jeg skulle have hen til min næste post, der afvigede de meget. Så det bare ligesom har is i maven, og så bare gav 100% for den. Men jeg er godt nok nervøs de sidste 2 poster ind. Må kigge mig tilbage et par gange, men det gik. Altså jeg vil sige, det var også virkelig tæt. Det var super spændende underholdning. Hvad tænkte du på vej ind fra sidste post og i mål? Jeg synes bare, det var fedt. Jeg løb også 5 km i går, og jeg tænkte, nu skulle jeg have orange i går, og jeg var langt nede på listen. Ja. Så oprejsning i dag. Altså kæmpe tillykke. Hvad betyder det for dig at have vundet guldet? Altså det er altid bare fedt at vinde et Danmarksmesterskab. Så super glad for det. Første Danmarksmesterskab på knockout-sprinten, så det betyder meget. Der er EM i sprint om en måneds tid, så det er også fedt at se, at det begynder at stille og roligt at komme til mig. Og hvordan har kroppen nået de her dage, netop på både 5 km og også her? Så? Lidt træt. Vi er lige kommet hjem fra en World Cup op i Sverige i bjergene, hvor vi har løbet i skoven i stedet for byen. Men heldigvis har der været en 4-5 dage til lige at komme os. Hvad har det været for en oplevelse i dag i høj sol her i Aalborg og masser af mennesker? Men også mange mennesker, tænker jeg, for et orienteringsløb. Jeg er vild med det. Heldigvis var det ikke noget problem ude på banen, fordi det er et dårligt signal at sende, at man kommer til at løbe folk ned. Men heldigvis folkevis hensyn, og vi var nogle steder, hvor det var til at komme til. Og så DM-ugen her i Aalborg, det er bare super fedt.
alle de andre sportsgrene. Alle menneskerne har gode vibes. Men prøv lige at fortælle mig, når I løber derude, og jeg er jo helt med på, at du tænker, at det er også et dårligt signal at sende og skubbe folk væk, men hvad gør man, når folk måske ikke er bevidste om, at I kommer løbende efter et Danmarksmesterskab, derfor også at opføre sig pænt? Jeg løber med i baghovedet, at der kan være folk, så man prøver hele tiden at kigge op. Men nogle gange så sker det så mod de andre konkurrenter, at man kan kampolere, fordi man har samme retning ind og ud af en, for eksempel lille stræde. Og der har nogle gange været episoder, hvor det er meget intens. Men i dag gik det godt. Jeg tror alle, de kom igennem. Jamen, det gik kæmpe stort. Tillykke med det, Magnus. Og du skal have lov at nyde det nu. Ja. Nu kom der en guldmedalje i hus. Hvordan skal du fejre det? Jeg skal hjem til Aarhus, og så tror jeg skal fejre det med nogle af de andre orienteringsløbere. Vi er en del af orienteringsløbere, der bor i Aarhus. Så det er fedt. Det lyder fornuftigt. Det skal du have lov til. Mange tak. Stort tillykke med det. Mange tak. Tillykke til Magnus De Wet, som nu både kan kalde sig regerende mester i natorientering og så i knockout-orienteringsløb. Vi ser nogle billeder her fra et dramatisk, som vi havde forestillet os, det første orienteringsløb i Aalborgs gader, hvor føringen den lå jo og skiftede, og så blev der begået et par fejl, som Magnus De Wet var inde på, som banede vejen. Ja, og jeg tror, at den taktik, han nok havde, det var det der med at lige at sige, det er okay, og lige ligger lidt bag, fordi at han så selv kunne gennemskue, hvad der var smart for ham at gøre. Og så kunne han ligesom udnytte den chance, han fik, og tage det bedste vejvalg der til sidst. Sølvet, det gik til Jeppe Edvardsen, som repræsenterer samme klub, nemlig OK Snap fra Vejle. Og så var der bronze til Jakob Steinthal, som var oppe at føre undervejs. Det var de begge to. De ender altså med sølv. Og bronze, de to Jakob Steinthal fra Hillerød. Og om lidt, så er det kvindernes tur her, hvor vi ser Magnus De Wet krydse målstregen endnu en gang. I en vindertid på 8 minutter og 3 sekunder. Lige knap 2,5 kilometer, altså rundt i Aalborgs gader, de her 13 poster. Her ser vi resultatet. DM-guld altså til Magnus De Wet.